Hej med dig. Hvis du nu kunne tænke dig sådan nogle her, det vil sige trommestikker, ikke hvor der nødvendigvis står Dizzy Lizzy på, men hvor der står dit bandnavn eller din signatur, hvad du nu kunne forestille dig, så er det faktisk muligt på Simple One at bestille Stickworks trommestikker med dit eget logo print på, og på midten af stikken, der står stadigvæk Stickworks på håndtaget. Og den anden mulighed er at købe B-Selection, som så er Stickworks anden sortering, til noget lavere pris. Og så er der så også lige en lille ny ting her, at man kan faktisk, når man køber første sortering, det vil sige Stickworks trommestikkerne, så kan du faktisk nøjes med at købe 50 sæt nu, hvilket jo påvirker prisen en del i den positive retning, kan man sige. Så prøv at hoppe ind på Simple One. Under den menu, der hedder til trommeslageren, er der trommestikker med logo. Du kan også bare søge på logo i søgemaskinen derinde, så dukker de op. Hop ind og kig. Det var bare det.